来，三两两，好，一下，六，六，Michael, jeg har lige et spørgsmål til dig. Hvad kan vi forvente af showet? Jamen altså, jeg er meget beæret over, at jeg er blevet spurgt, om jeg vil være vært for isbjørnen. Og jeg har forberedt mig til tænderne, og jeg kommer til at fyre den af, som om der ikke var noget i morgen. Og så har jeg fået min ven Allan til at hjælpe mig. Han skulle være lige på trapperne. Så glæder jeg til showet. Det bliver forrygende. Ja. Allan? Ja, det er han. Mine damer og herrer, velkommen til Isbjørnen, Nordisk Filmfondens hæderspriser 2020. Tag godt imod aftens vært, Michael Bertelsen! Velkommen til Isbjørnen. Vi skal nu uddele årets tre priser. Først O. Sprogø-prisen, så Erik Ballings rejselegat, og til sidst talentprisen, Nordisk Filmprisen 2020. Havde der ikke været en pandemi, der lige nu hærger jordkloden, så ville der her i scene 3 på Nordisk Filmstudier i Valby have været en kæmpe fest. Man ville slet ikke kunne høre, hvad jeg sagde for bar networking. Jeg har engang været vært for en prisuddeling, hvor folk netværkede så hårdt, at der var ingen, der hørte, hvad jeg sagde. Det er selvfølgelig ærgerligt at gå glip af den store prisfest, champagne, kaviar. Til gengæld så er der også nogle fordele ved det. Du slipper for at skulle igennem et 4 timer langt show med musik og dans. Du slipper for en stand-up-komiker, der slår ned på kendte skuespillere i salen og fortæller vittigheder om dem, som de ikke rigtig synes er sjove, men som de bliver nødt til at sidde og grine af, mens de bliver filmet. I det hele taget, så slipper du for den sædvanlige dramaturgi, der altid er til prisuddelinger. I starten af aftenen, der er alle potentielle vindere. Men lige så langsomt, som aftenen skrider frem, så vil der til sidst være ganske få vindere og en sal fyldt med tabere. Alt det slipper vi for nu, når vi gør det på den her måde. Du slipper også for at være blandt de nominerede og sidde med den her ambivalente følelse af på den ene side og synes prisuddelinger, det er totalt latterligt. Man kan jo ikke måle kunst. Det er fuldstændig ligegyldigt med priser. Og samtidig være irriteret og rasende over ikke at vinde. Det er to følelser, som har meget svært ved at være i den samme krop. Det slipper vi for i aften, eller hvornår du ser det her. Du slipper også for at have tøjkrise. Du kan bare sidde derhjemme i bar røv eller pyjamas og følge med. Og ingen kommer til at gå slukøret hjem. Og vinderne, de ved godt, at de kommer til at vinde. De ved også godt, at jeg vil ringe dem op på en særlig satellit videotelefonforbindelse, og det eneste, de skal, det er bare at tage imod. Så velkommen. Jeg har fået min gode ven Allan til at hjælpe mig med at dele priserne ud, så lad os se at komme i gang. Hvor er Allan? Var han ikke lige for? Allan? Ja, der var du. Lad os se at komme i gang med showet. Og vil du have champagne? Nej, tak. Nej? Nej, der er også kun et glas, så. Ja. Det tager du bare. Der er så stille herinde, at man kan høre en champagneprop falde til gulvet. Men lad os gå i gang med at uddele den første pris. Og det er O. Sprogø-prisen. Og Allan, du har statuetten. Som forestiller O. Sprogø. Og
Udover statuetten, så er prisen på 50.000 kroner. Prisen er grundlagt af Morten Grundvald, og man kan jo vurdere sådan en pris på, hvem der tidligere har modtaget den. Og den er altså noget værd, fordi den er blandt andet gået til Mia Lyhne, Nikolaj Lie Kaas, Ulrik Thomsen, Nikolaj Koster Valdau og sidste år Esben Smed. Og nu vil jeg lukke konvolutten op og afsløre, hvem der modtager prisen i år. Og årets modtager af Ove Sprogø-prisen er Mille Dinesen. Vil du aflevere statuetten? Tak, nej. Ja. Tillykke. Tusind tak. Mille, du sidder hjemme hos dig selv. Sidder hjemme i mit køkken. Inden du holder din takketale, så skal du lige høre motivationstalen. Altså begrundelsen for, hvorfor det er dig, der modtager Ove Sprogø-prisen i år. Og talen er skrevet af Ove Sprogøs søn, Henning Sprogø. Den lyder sådan her. Kære Mille, vi har i år valgt, at du skal have Ove Sprogø-prisen, som gives for en særlig indsats i året, der gik. Folkeskolelæreren Rita Madsen blev en særlig kvinde i dansk dramatik. Dit arbejde med at skabe Rita har været båret af din usædvanlige evne til først at forme hende fra fødslen, for derefter at tildele hende temperament, vilje, sårbarhed og sprækker. Figuren Rita er skabt så samvittighedsfuldt det overhovedet er muligt for en skuespiller. Du tager dig af Rita, som var du hendes elskede søster. Dit ønske om at skabe en hel figur, der ånder og lever, skinner klart igennem. Din egen rastløshed, din syleskarpe registrering og indbyggede komiske livsnerve er med til, at figuren bryder ud af en hovedkarakters snævre, traditionelle plads. Men Rita vil ikke kun provokere, ikke kun udfordres, ikke kun elskes. Hvad vil hun så? Hun vil holdes om af sin søster, og det bliver hun af dig. Tillykke med prisen. Amen altså, tusind tak. Jeg er meget glad og meget beæret over at modtage den her meget fornemme pris. Da jeg var en lille pige, der var der to personer, jeg gerne ville være. Jeg ville gerne være Egon Olsen, og så ville jeg gerne være Skib og Skræk. Og jeg sad klinet til skærmen, når der var Olsenbanden-film i fjerneren, og synes Egon var den sejeste i hele verden. Da jeg så blev lidt ældre, og Ove Sprogø dukkede op i andre film, i andre roller, så kunne jeg jo ligesom forstå, at grunden til, at jeg var så vild med ham dengang, og synes, han var så sej, var fordi, at Ove Sprogø var en umådelig god skuespiller. Så derfor er jeg utrolig beæret over at modtage den her pris. Så tusind tak til Nordisk Filmfonden. Tusind tak til alle i Ove Sprogø-prisens komité for at tildele mig den her meget fornemme pris. Hvordan har det været for dig som skuespiller at spille Rita i så mange år? Jeg har været så heldig, at jeg har fået lov at spille alle mulige forskellige roller på teateret, i tv-serier og spillefilm. Men den rolle, der indtil videre sådan har fyldt mest, og som har betydet rigtig, rigtig meget, er nok Rita. Og få lov at ligesom, arbejde med en rolle i 10 år, det er der ikke mange forundt, og det er jeg helt utroligt privilegeret over. Det har været fantastisk. Hun er en fantastisk kvinde at være inde i. Og jeg er ikke træt af hende endnu, på trods af, at jeg har været det i 10 år. Altså inde i hende. Så at der bliver lagt mærke til det arbejde, og at jeg bliver honoreret på den her fine måde, det er jeg utrolig glad for. Så tusind tak. Tillykke, og nu har du din egen Ove Sprogø stående derhjemme, som du kan se på og holde om hver dag.
Tillykke med prisen. Tak. Tusind tak. Prisuddelingen den flyver derudad, og stemningen er på kogepunktet her i studiet. Og vi skal nu uddele den næste pris. Det er Erik Ballings rejselegat. Og Allan, du har statuetten. Ja. Og med den her skulptur, der følger der et legat på 75.000 kroner, man kan rejse ud i verden for. Grunden til, at der er oprettet et rejselegat i Erik Ballings navn, det er fordi, at Balling og Henning Bahs, de tog altid til Paris for at skrive manuskripterne til Olsenbanden. Så tjekkede de ind på Hotel Proust ved Montmartre, på hver sit værelse, altid de samme værelsesnumre, 28 og 32. Ud mod gården, hvor der var lidt ro til at kunne koncentrere sig om at skrive manuskripterne, og de tog ikke hjem, før der var en ny Olsenbanden-film sat på papir. Derfor er det et rejselegat, og vi skal nu finde ud af, hvem der skal modtage legatet i år. Tidligere modtagere har været Ben Fabricius Bjerre, Lise Nørgaard, Susanne Bier og Ditte og Louise blandt mange andre. Og legatet går til... Louise McLaughlin. Tillykke. Vil du? Tillykke, Louise. Tusind tak. Tusind tak. Hvor er du henne i det her øjeblik, hvor du modtager prisen? Jeg er jo i en hyggelig stue, som vi lige har filmet i. Jeg er på filmoptagelse lige for tiden. Så I har lige ramt mig i frokostpausen her. Inden du holder din takketale, så skal du lige høre juryens begrundelse for, at det er dig, der i år modtager rejselegatet, og det lyder sådan her. Kære Louise, det er en stor fornøjelse på vegne af prisudvalget at uddele denne hæderspris til dig for dit store fotografiske talent. Vi oplever din fotografering som medfortællende, poetisk og sanselig, og med den største insisteren på og indlevelse i karaktererne. Du integrerer organisk de universer, du fremstiller, uden at miste det sitrende nærvær og altid i historiens tjeneste. Du er nysgerrig og modig, og har senest med både Harpix og Vores mand i Amerika vist din alsidighed og din tydelige stemme. Vi er meget spændte på at se dit virke folde sig ud i fremtiden, og vi håber, at du med dette rejselegat vil rejse ud i verden, blive inspireret nye steder fra og fortsat udvikle og udfordre dit filmsprog til glæde for os alle sammen. Stort tillykke. Tusind tak. Tusind tak for prisen. Tak for de smukke ord. Tak til Nordisk Filmfonden og til juryen for Erik Ballings rejselegat. Der er lige lidt larm i baggrunden her, folk de går og pakker lidt, men jeg er meget, meget glad, meget beæret, meget overvældet over, at I overhovedet havde mig i tankerne. Tak fordi I har set det, jeg har lavet. Det i sig selv er jeg glad for. Det kan jo virke lidt ironisk at modtage et rejselegat her, mens verden er ved at lukke ned omkring os. Men om ikke andet, så giver det mig muligheden for at drømme lidt og have noget at se frem til. Og jeg er i virkeligheden virkelig glad for, at det er netop ved den her pris, jeg har modtaget. Fordi det har altid betydet meget for mig at rejse både ude i verden, men også ind i mit eget hoved. Både for mig selv, men også i forbindelse med mit arbejde, netop som legatet her lægger op til. Og det er noget, jeg bruger både for sådan at indsamle sansninger og inspiration, men også i et forsøg på at komme tættere på mennesker, prøve at forstå mennesker og sætte sig ind i, at der er mange forskellige måder at være menneske på, mange forskellige måder at leve sit liv derude. Og det tror jeg er rigtig vigtigt i arbejdet med at fortælle historier, som vi gør på film, og rigtig vigtigt i arbejdet med at gå ind i de her karakterer, vi fortæller om.
Og prøve at fortælle dem med sådan en oprigtig kærlighed til de forskellige karakterer, uanset hvad det så er, de nu træffer af valg, og hvad de nu skal igennem i løbet af sådan en historie. Jeg vil godt lige sende en tak ud til de instruktører, jeg har været så heldig at lave film sammen med indtil videre. Jeg har lært så meget af jer. Tak til alle de dejlige mennesker, der står omkring og bag ved kameraet. Når vi laver sådan de film, vi gør, det betyder så meget for mig, den energi, I sender ud, og det at vide, at I har min ryg. Og jeg håber, I ved, hvor taknemmelig jeg er for det. En generel tak ud til alle de gode folk, jeg har i mit liv, og den største tak selvfølgelig til Birte og Edward hjemme i Hammel, som har lært mig alt, hvad jeg ved om mod og styrke og stå stærkt i sin sårbarhed. Så evigt tak til jer, og tusind tak for prisen her. Tillykke, Louise. Og som du også selv nævnte i din takketale, så kan man jo ikke lige nu rejse ud i verden på grund af corona. Men har du gjort dig nogle tanker om, hvor du vil rejse hen, når den dag kommer, og man igen kan rejse frit? Altså, jeg har mange tanker og mange håb om forskellige steder. Men et af de steder, jeg holder meget af, det er Syd- og Mellemamerika. Og der kunne jeg godt tænke mig at komme tilbage til. Der rejste jeg også for flere år siden rundt i hele den region. Og det er et sted, som jeg synes rummer så meget i forhold til kultur og mennesker og musik og lyde, farver. Så der kunne jeg rigtig godt tænke mig at komme tilbage til. God vind og god rejse, når den dag kommer. Og tillykke med legatet. Tusind tak. Nu mangler vi kun at uddele den sidste pris, og det er en talentpris, som kaldes Nordisk Filmprisen. Og du har statuetten i tasken, Allan. Ja. Og der ser man simpelthen isbjørnen fra Nordisk Films logo stå ovenpå jordkloden. Det er sådan med den her pris, at de penge, der følger med, de følger alderen på Nordisk Film. Og da filmselskabet bliver 114 år i år, så ganger man med 1000, så med statuetten følger der et beløb på 114.000 kroner. Tidligere vindere af den her pris har været Lars von Trier, Ole Bornedal, Lotte Svendsen, Anders Thomas Jensen, Michael Nord, Tobias Lindholm, endda Jørgen Leth og Finar Ahmad. Og nu skal vi finde ud af, hvem der modtager prisen i år. Trommesolo. Og modtageren af Nordisk Filmprisen 2020 er Malou Reimann. Vil du overrække prisen? Ja, absolut. Tak. Stort tillykke. Og Malou, inden du holder din takketale, så skal du lige høre, hvorfor du modtager prisen i år. Årets modtager af Nordisk Filmprisen 2020 er debuterende filminstruktør og manuskriptforfatter Malou Reimann, der med afsæt i hendes fremragende, rørende og autentiske debutfilm En helt almindelig familie har bevist sig som et lysende stort talent for fremtidens danske film. Malou Reimanns film er en modig debut, som tager sit udgangspunkt i en personlig fortælling, der på ingen måde bliver privat, men dog er inkluderende og relevant for sit publikum. Temaet om en transkønnet far og forholdet til sin datter er en film til tiden med stor kulturel betydning. Det er en film, der efter prisudvalgets mening har sin styrke i, at den afstår fra at ville imponere, provokere eller forstille sig, men taler stille til hjertet. Det kræver stort mod at fortælle derfra,
ikke mindst fra en spillefilmsdebutant. Vi håber, denne hæderspris vil give dig motivationen til i mange år frem og berige os i dansk film med dit åbenlyse talent. Det er derfor mig en stor ære på vegne af Nordisk Filmfonden og prisudvalget og hæder dig med Nordisk Filmprisen 2020. Stort tillykke fra udvalgsformand Michael Riks. Tillykke. Tak. Tak. Wow, jeg er simpelthen så glad for den her pris. Den er også virkelig flot. Men jeg er selvfølgelig virkelig, virkelig glad for, at Nordisk Filmfonden og prisudvalget har valgt at give den her pris til mig i år. Det betyder helt vildt meget at få den anerkendelse, og særligt at få den anerkendelse fra jer. Og jeg vil også gerne lige sige tak til en hel masse mennesker, som har hjulpet mig med at spillefilmsdebutere. Og fordi det er helt vildt mange mennesker, så vil jeg gerne lige fremhæve bare et par stykker. Nemlig Mathilda Abelin og René Esra, som har produceret En helt almindelig familie. Og Åke Sandgren fra Filminstituttet, som har støttet filmen. Og jeres støtte og forståelse af filmen har været helt afgørende for, at jeg overhovedet kunne lave den. Og så skal jeg også lige sige tak til min mand, Nor, for at være min allerbedste ven og min største støtte hver eneste dag. Og til sidst vil jeg også lige nævne min familie. Og særligt sige tak til min far for at vise mig, at det vigtigste i verden, det er at ture at være sig selv og stå ved sin historie. Tak. Ja, og så kunne jeg ikke lade være med at lægge mærke til, at du takkede din far i filmen. Hvad synes han om filmen? Ja, altså, hun er jo en kvinde. Ja, undskyld. Ja. Hun er meget glad for filmen, og hun har faktisk været meget stor støtte hele vejen igennem, lige fra jeg fortalte hende om projektet. Så da vi sad sammen ude i Nordisk Films biograf og så den færdige film, inden vi skulle lave PR-arbejde, så var det selvfølgelig et meget vigtigt publikum at skulle have ligesom, kritik af bagefter, men hun var meget glad for filmen og overvældet af den, og utrolig stolt af, at jeg har lavet den. Så det betyder selvfølgelig uendelig meget. Og så fik jeg med min sproglige fortalelse også fuldstændig illustreret, hvad det hele handler om. Præcis. Og det er helt okay. Det er lige præcis det, jeg gerne vil med filmen. At skabe ligesom en måde at kunne snakke om det her på, hvor at, det er okay, at vi alle sammen er forvirret, fordi at, det er forvirrende. Og ved du, hvad der også kom bag på mig, da jeg selv så filmen? Den er også meget sjov. Det er jeg glad for, du synes, fordi det var meget vigtigt for mig. Og jeg tror, på grund af hele den forsigtighed, der er omkring, hvordan vi skal tale om det her, så er det ikke alle, der tør at sige, at den er sjov, eller tør måske endda at grine, hvis de synes, den er sjov. Men det vil jeg meget gerne have, at folk synes, så det er jeg glad for. Malu Reimann, tillykke med Nordisk Filmprisen 2020, og tillykke med de 114.000 kroner, der følger med. Det er helt vildt. Ha' det godt, Malu. Pas på dig, og held og lykke med din karriere inden for dansk film. Og med det, så fik vi uddelt Isbjørnen, Nordisk Filmfondens hæderspriser 2020. Jeg vil gerne takke jer for at have været et fremragende publikum. Jeg har i hvert fald aldrig været til en prisfest inden for dansk film, hvor stemningen har været så god, som den er herinde lige nu. Allan, skal vi skåle? Ja, det kunne da være fint. Vil du have et glas? Nej, jeg tager bare flasken. Ja. Skål. Jeg skal på det. Skål. Skål. Og tak for hjælpen. Jamen det er meget så lidt. Ja. Det tøj, du har på, ja. Er det tilfældigt? Ja. Hvorfor tænker du? Det er mit festtøj. Er jeg underdressed? Nej, men det kunne godt være, der var en eller anden idé med, at du lige havde det tøj på. Nej. Nej. Altså, der er bare mig. Ja. Nej, men det ser godt ud. Tak skal du have. Så. Jeg synes, det gik godt. Mm. Det synes jeg egentlig også, det gjorde. Meget minimalistisk egentlig her. Ja. Jo. Men altså, lad os se som over. Ja.
den er god, den er god tør. Mm. Ja. Hvad skal du nu? Hvad? Du skulle hjem nu, eller? Ja, jeg havde regnet med, at der ville være et eller andet afterparty. Mm. Men det er jo bare os to. Ja, må vi ikke. Jamen, vi kan da godt holde et eller andet. Ja, det kan vi selvfølgelig også. Ja. Ja, men... Ja. Hvem slukker lyset? Hvad siger du? Hvem slukker lyset?